Oplev Scandia Eco Cruiser. El-ladet cykling, der gør hverdagen nemmere, tryggere og sjovere. Med plads til 4-6 børn er den skræddersyet til institutioner og andre, der har brug for at transportere flere af gangen. Sikkert og effektivt. Børnene sidder godt fast med sikre y-seler og står stabilt på den skridsikre bund. Og med den smarte låge foran kan de selv stige ind og ud, helt uden løft eller besvær. Eco Cruiseren er nem at køre. Det overskuelige display giver dig fuldt overblik, og med Walk Assist får du hjælp fra motoren, når du skal i gang. Også op ad bakker. Den stærke motor giver op til 50 km rækkevidde, så du nemt klarer alle dagens ture. Og det bedste, cyklen leveres 100% samlet, så du skal bare tænde og køre. Scandia Eco Cruiser er mere end en ladcykel. Det er en tryg, komfortabel og holdbar løsning, der gør hverdagen nemmere og turene sjovere. Hop op og lad eventyret begynde. Book en gratis prøvetur i dag.